Og det er en pressepool, som det hedder. Og det er altså her, alle vi pressefolk har fået lov til at stå i dag. Og det har vi altså søgt om allerede for en uge siden, om at få lov til at stå herinde. Og I kan se her, at vi er alle sammen legnet op, og vi har været igennem et større sikkerhedstjek for at få lov til at stå her. Og der skal vi altså stå og kæmpe sådan en lille kollegial kamp for at få de bedste billeder. Jeg skal selvfølgelig nok gøre mit bedste. Og vi har altså også forsynet os med lidt mad, som I kan se hernede. Der er lidt sandwich og lidt slik og lidt at drikke. Og så har vi altså også sørget for at få tisset sådan rimelig godt af, fordi at når man først er kommet ind i det her poolområde, ja, så må man faktisk ikke forlade det igen. Og det er selvfølgelig af sikkerhedsmæssige årsager, man ikke må det. PET, de har jo gennemsøgt hele området her, og så kan det selvfølgelig ikke nytte noget, at vi pressefolk bare render rundt, hvor vi har lyst. Så vi bliver her og følger hele dåben. Og Merle, vi ser faktisk billeder fra vores helikopter nu. Det kan godt være, at vi ikke kan se dig, men vi kan i hvert fald se det område, du står i. Du står altså lige i billedet her nede under den lange røde løber, der er rullet ud fra pladsen foran kirken og så hen til indgangen. Men vi skal altså også lige inden du forlader os for at holde øje med dem, der begynder at komme ind til kirken her om ikke så forfærdeligt længe, så skal vi jo også lige have dit bud på, hvad prinsessen hun kommer til at hedde. Hvad tror du? Det er svært, men jeg vil tillade mig at tænke lidt på mig selv, så jeg vil faktisk gætte på navnet Merle, og det vil jeg af 2 forskellige årsager. Det er nemlig lige strøget ind på top 50 af populære pigenavn, og derudover så betyder det faktisk solsort på fransk. Sådan. Der var en lille god historie i det. Det synes jeg faktisk var et meget godt bud. Jeg synes, det er god stil at gætte på sit eget navn. Må jeg så sige, kunne det blive en Tine Merle eller en Merle Tine? Det er ikke helt endnu, men ikke desto mindre har vi en reporter på stedet, Merle. Du er jo derude. Det er jeg, og jeg har fanget Dennis Rommedal og drengene bag nummeret Nik og Jay. Og Dennis, jeg skal høre dig. Jeg ved, at du er kæmpe Nik og Jay-fan. Hvad er din dom over sangen? Jamen, som jeg altid siger, udlandet er fantastisk. Altså, det er jo lige min musiksmag, og det er noget, jeg kan lide. Så det er mit ord for sangen. Og I har jo fået lov til at synge kor på sangen. Hvordan var det? Ja, det var rigtig godt. Jeg synes, vi var dygtige. Jeg synes, at vi lyder som professionelle sangere, så det var en positiv oplevelse for os at se, at vi kunne noget andet end at spille fodbold. Og hvad er det bedste ved at få lov til at stå og back up der på sangen? Jamen, det bedste er, at jeg sådan set resten af mine dage kan sige, okay, jeg har spillet ned med på en sang, som de har lavet, så det er det bedste for mig. Jeg kan måske, når jeg bliver ældre en dag, jeg sidder i en rullestol eller andet sted og siger, okay, jeg var med mine drenge. Og du kan jo godt lide at sætte Nik og Jay på ned i omklædningsrummet, ved jeg. Kommer den her sang også på? Ja, men ikke kun i omklædningsrummet, men den skal vi nok høre mange gange i løbet af den tur, vi skal på snart. Og jeg skal høre, I har været ude at sige, at det rent faktisk er en ære at få lov til at lave EM-sangen. Hvordan kan det være? Jamen, så mange andre danske drenge er jo vokset op med fodbold, og dem, der rammer landsholdet og ender der, det er jo nogle helt specielle mennesker, der har altid været sådan en vis respekt omkring det, og det er noget, man har set op til. Så at lave soundtracket til deres og vores EM, det er en stor ting. Og nu har det betyder så meget for jer. Hvordan var det så første gang, I skulle spille sangen for landsholdet? Nej, måske ikke så fodbold. Altså, jeg vil sige, det var et sjovt lydanlæg. Den første gang, den tror jeg ikke, vi snakker om. Vi tager det gang for gang, minut for minut, dag for dag, men det var en sjov oplevelse. Og vi glæder os helt vildt meget, altså. Det gør vi sgu. Og hvordan reagerede de, da de hørte sangen første gang? Jamen, de klappede. Så altså, det må jeg sige, at jeg ved ikke, normalt så prøver vi ikke at forberede os for meget, bare at tage det som det kommer. Vi har selvfølgelig snakket om, hvad fanden de ville sige, ikke? Men de klappede, og de klappede faktisk også anden gang, så det vil jeg sige, det kan ikke rigtig gå bedre. Og han står her og voucher for det, så tager vi bare hatten af, og vi er glade, mand. Der er ikke så meget. Og det er jo noget særligt at få lov til at lave sådan en EM-sang. Hvad er det, I gerne vil ramme i folk? Jamen, vi vil jo gerne få den der følelse frem, hvor man tænker, okay, vi vinder alle sammen, ikke? Uden at lyde alt for klichéagtigt, så er det handler om. Altså, føle sig som nogle venner og kunne sige, okay, vi vandt lige meget, hvad end der sker. Så. Det håber vi. Tak skal I have. Ja, det håber vi da også. Ja.